shopping haul i min fucking røde lejlighed. I må bare lige sådan, lad være med at tænke på det der i baggrunden. Og så, ja, se på det tøj, som jeg har købt. Noget af det er fra genbrug, noget af det er fra Shein. Havde mig, hvis du har lyst til, havde mig, fordi jeg køber fra Shein. Jeg har ikke så mange penge, og jeg vil gerne have nyt tøj. Jeg sørger, hvis når der kommer en dag, hvor jeg har flere penge, end jeg har, så skal jeg nok lade være med at købe fra Shein. Men det er ikke den dag endnu. Første ting, jeg købte i genbrug, var den her leopardtrøje. Gennemsigtig leopardtrøje. Der er mange, der går med leopard lige for tiden, så ja, nu tager jeg den på. Sådan ser den ud. Flot, ikke? Ej, joke. Sådan har jeg sat den ud. Nu har jeg taget sådan en sort undertrøje på under, fordi jeg havde ikke lige lyst til at stå i BH på fucking internettet. Men den er rigtig flot. Den passer meget godt. Ja, sådan ser den ud. Den koster 20 kroner. 20 kroner i Kirko. Det er fucking billigt. Så fandt jeg også de her bukser. Sådan nogle rigtig flowy nogen fra Gina Toko. Jeg kan ikke lige huske, hvad de koster. Jeg tror faktisk, de koster nogle 50 eller sådan noget. Det var ikke særlig dyrt. Den størrelse 38. Og den her, den størrelse small, og den er fra Only. Ja, nu tager jeg dem på. Og wow, se nu der. Nu passer vinklen faktisk. Helt fint. Flowy, dejlig. Lige til sommer. Helt. Ja. Beautiful. Med mit toiletpapir baggrunden. Og de har sådan en lille, så man kan lave sådan en lille flat sløjfe. Next item er de her fucking flotte bukser. Jeg havde faktisk lige dagen inden havde kigget på Shein efter sådan nogle her agtige bukser. Ikke den her farve, men sådan nogle her agtige bukser. Hvorfor jeg får pustet det der? Og så fandt jeg dem i genbrug til en 50'er, og jeg ved ikke hvilket mærke det er. Der står ikke noget mærke. Min mor siger, at det måske er fordi de er skræddersyede. Der står made in Italy i. Jeg ved ikke om det er skræddersyet. Jeg ved ikke hvordan sådan noget ser ud. Jeg har aldrig haft noget skræddersyet, men det er en large, og de sidder fucking godt på mig, og det er en fucking flot farve. Min mor siger, det er noget, der hedder petroleumsblå, tror jeg. Petroleum. Er det ikke det der benzin? Det ved jeg ikke. Ja. Wow, transition! Ej, men de er så beautiful, seriøst. De er bare virkelig lange. Det er det eneste. Så normalt kan jeg godt i begge bukser, men lige de her, de er sådan... Kan man ikke se det ordentligt, så. Lige lidt for lange. Så jeg skal nok lige have min mor til at hjælpe mig med at sy dem op. Der var også en jakke til, men den var ret grim. Det var samme farve, men den var sådan, havde sådan en grim cut. Den var lang, og den havde sådan nogle grimme, hvad hedder det, knapper. Nu rykker vi over til Shein-tingene. Igen, hate me if you want. Jeg helst lade være, faktisk. Have lidt medfølelse for mig, for jeg har ikke så mange skejser. Første ting, jeg købte på Shein, var de her sokker til 9 kroner. De er fucking cute. Jeg havde kigget på dem i et stykke tid. Nu tænker jeg, nu skal de bare med. De er så søde. De skal bare lige vaskes først, fordi jeg ved ikke. De lugter lidt af Made in China. Surprise! Næste ting, jeg købte. I fucking Fire & Haul er sokkerne, by the way. Lev med det. Jeg må ikke se mine der mere, end jeg allerede har. By the way, de sokker, jeg har på, er fucking grimme, og jeg ved det godt. Så købte jeg den her top. Det er sådan en halter-top. Jeg troede, den ville være rød. Den er mere sådan rustfarvet, men jeg synes faktisk, den er en ret flot farve, så det har jeg ikke så meget imod. Boom. Så har hun den på. Den passer faktisk virkelig godt til bukserne, hvis jeg selv skulle sige det. Beautiful color. Very beautiful material. Den er faktisk meget blød. Virkelig blød. Så ja, koster 30 kroner. 10 out of 10. I can recommend. Så mens jeg har den her på, så kan jeg lige vise den her, jeg købt. Den kostede 50 kroner, tror jeg. Det er sådan en, man bare lige tager over. Og så boom. Så ser man sådan lidt mindre nøgen ud. Jeg havde den på forleden med en hvid strapless crop top og en hvid BH, og det så faktisk virkelig godt ud. Og sådan nogle brune bukser og sådan en glimmerbælte. Det her, det synes jeg er lidt for meget going on, men den er flot i sig selv. Så har vi næste item. Det er denne her sorte top. Og sådan en halter top. Jeg har en halter top i forvejen, inden jeg købte alt det her. Og den havde jeg på i byen for uge. Og så synes jeg, at den sad så godt på mig, så sådan, jeg skal da have nogle flere af dem. Så jeg købte en sort en. Den kostede 16 kroner. Jeg tænkte, det ligger der lige i budgettet. Ja. Den er også fint materiale. Igen, den lugter lidt af maling, men må ikke det går. Så har vi denne her hvide trøje. Igen en halter top. Surprise! Og så har den sådan et flot hvidt, flot scrunch-agtigt design for. Jeg synes, den sidder lidt mærkeligt her. Men det kan også være, at jeg bare overtænker det. Ellers så ville jeg skulle til at sige, at man kunne tage en af de der stropper, og så sy den herned, så det blev en top, der gik sådan der, altså som en normal top, i stedet for at den gik sådan her. Men ja, udover det synes jeg, at den er pæn. Den er sådan lidt different, og den er lidt længere end sådan de andre crop tops, jeg har. Så man kunne godt bare... Den passer godt til bukserne. Så ja, nu har vi ikke
en crop top, men en nederdel, jeg købte. Og den sidder fucking godt. Det er faktisk virkelig god kvalitet. Den er bare en lille smule stød og lidt glimmeragtig, så hvis det skal jeg bare ikke tænke på. Det skal jeg ikke tage af. Den ser sådan her ud, og så har den sådan 2 lag stof. Sådan noget tyk stof, og så sådan noget mesh-agtigt noget. Yes! Ja, det er en ret lang nederdel. Jeg har nemlig ikke sådan en lang nederdel, så jeg vil gerne have en. Og så tænkte jeg, at vi køber en på Shein for at prøve, hvordan det er. I hvert fald virkelig fin. God kvalitet også. Jeg tror, det er bedre, end noget af det, du køber i Only og sådan noget. I hvert fald i min experience, der går noget af det der Only-tøj. Det tror jeg lige i stykker. Men det kan også være, at jeg bare har været uheldig. I hvert fald er den pæn. Så har vi den næste top. Og den top har jeg ikke prøvet på endnu. De andre ting har jeg prøvet på, da pakken kom. Og jeg har ikke prøvet den her på simpelthen, fordi den har så meget glimmer, der den taber. Og det er også derfor, der glimmer på nederdelen. Bare fordi jeg tog den ud af pakken derhjemme tidligere. Den koster også 14 kroner. Den ser sådan her. Wow, den er gennemsigtig. Det vidste jeg ikke, men det ligner ikke helt, den er så gennemsigtig normalt. Og så har den det der, sådan noget, hvad hedder det der, crisscross, applesauce, fucking dims på ryggen. Might beautiful, hvis jeg selv skulle sige det. Det kostede 14 kroner. Jeg glemte at sige, hvad tingene kostede. Men jeg tror det lige meget. Du kan finde det på Shein. Det koster ikke mere end 30, så okay, for this one har jeg smidt BH'en sgu. Wow, hun er crazy, men beautiful. Nu må jeg sige, aldrig i mit liv er jeg blevet så forpustet at tage en top på før, fordi det ligner det her materiale stretch, ikke også? Det er det ikke overhovedet. Det har intet stretch. Så sådan, jeg kunne 100% bare have sådan løftet den lidt mere, og så taget den på. Men jeg gjorde det bare svært for mig selv ved ikke at gøre det, og så bare tænkte, okay, den skal bare ned over hovedet, og så skal den bare... Og der var ikke nogen, der sagde knæk, det var ikke fordi den gik i stykker, men goddamn, jeg tror, det var tæt på et par gange, men sådan var sådan ud bagpå. Wow! Kan man se, at jeg træner? Please sige ja, fordi jeg træner ikke ryg, så det ville være meget fedt. Men ja, beautiful. Now, den her næste trøje er måske min yndlingstrøje. Bare på grund af budskabet. Okay? Are you ready? Are you ready for this? Skal vi lige prøve at lave noget sejt? Jeg ved ikke, om det her det kommer til at være sejt overhovedet. Virkede det? Det ved jeg ikke. Men se, okay, det er totalt spejlvendt, men der står I support women's rights and wrongs. Det er totalt meget mig. Fordi vi laver alle sammen fejl, vi er alle sammen mennesker. Jeg supporter kvinders rettigheder og wrongs i hedder. Nu ser mit gulv sådan her ud. Og det er faktisk, tro det eller ej, det er slemmere end det var før, men jeg håber, I nød den her video. Jeg er forpustet bare at snakke. Nej, men jeg mangler én top. Hold da kæft. Det kan vi ikke glemme. Det kan vi faktisk godt. Den er ikke særlig vigtig, men nu tager vi den bare med. Ja, for satan. Wow, beautiful farve. Og et virkelig dejligt materiale. Men, tak fordi I så med i den her video. Jeg har tænkt mig at lave flere videoer, om du vil eller ej. Men du må gerne subscribe, hvis du har lyst til at se flere af dem. Like, hvis du har lyst til at... Hvis du kan lide den. Du kunne lide den her video, og du gerne vil se flere af dem. Så vil det i hvert fald være ret dejligt. Så fortsat god dag, og bye bye!